Hej, velkommen til denne video. I denne video vil jeg forklare, hvad der sker efter, at jeg har detekteret en capuchin-lyd. Så når modellen her, som allerede er trænet og bare bliver loaded, tror, at den har hørt en capuchin-lyd med en confidence score over 65, så vil den sende et JSON-objekt, som I kan se hernede, med forskellige oplysninger, som true false, om den er detected, timestamp, confidence score, modelversion, URL og koordinater. Efter det vil den så forsøge at tænde, og så give en besked om det lykkedes eller ej. Så lad os prøve at se om det virker. Så nu er den i gang med at record, og den recorder i intervaller af 2 sekunder. Nu vil jeg spille lyden, se om hvad der sker. Som vi kan se, så da capuchin-fuglen lavede et kald gennem min mikrofon, så får vi en besked her, som siger, at det lykkedes. Så det vil sige, at vores pakke her er sendt afsted til serveren, og nu vil Malik så snakke videre og fortælle om, hvad der så sker der bag scenerne. Så kan vi se, at der kommer en detektion der. Den ligger i queue storage. Bliver den smidt videre til Poison queue, fordi den ikke bliver sendt. Der sker en fejl, og den kan ikke lige komme ned til mobilappen. Derudover så bliver den også gemt i vores drone alarm table storage. Du kan se, at der bliver gemt en her. 0,79 confidence level. Og den tog under 1 sekund her for afsending. Jeg kan også gå ind på Azure en gang. Og hvis jeg refresher, så burde der i hvert fald være en 15 kald her. Jeg prøver lige at refresh. Så, yes, der kom et ekstra kald her inden for den seneste time. Og der skete statuskode 400. Man kan se, at den har prøvet et par gange at afsende. Og på samme tid, hvis den lige prøver at afsende igen. Du kan prøve at sende igen. Den. Se, nu begynder den at tracke igen. Drone detected. Den prøver at execute og sætte den videre til Drone Detection Hub, og sende den ned som en notifikation. Der sker en fejl. Der er noget galt ved, den ikke kunne finde target application, står der. Og den ender så derefter i Poison queue, fordi det ikke kan lade sig gøre. Vi kan også se på metrics, at den går i gang her, og så siger den, okay, den lukker, fordi at den lytter ikke længere. Registered listeners are now stopped. Derudover kan vi gå ind i min frontend drone detection app. Jeg prøver at åbne den en gang. Når jeg åbner den, så bliver der hentet. Du kan også se execute functions get drone alarm succeeded. Den henter alle sammen. Og den seneste, den er hentet, det var de her koordinater. Det burde ligge omkring Odense. Yes. Og der er dog også nogle fejl her i mappingen på frontenden. Men lokationen, den bliver vist, og den bliver også tilføjet på en native React Native map, så hvis det var iOS, ville det jo selvfølgelig være et andet view, man fik. Ja, det var det.